Jeg leder på tur med min hund. Jeg ved ikke om det måske er så godt til det her. Men det er fordi, jeg bruger ikke autofokus. Jeg ved sgu ikke, om det er så godt. Jeg ved ikke, om det hedder. Fordi mit video for mig, det du ikke. Så jeg er nødt til at bruge det her. Jo, jeg er lige begyndt at vlogge. Jeg har kun lagt en video ud. Og det er en video, der hedder Verdens Luk. Hvor det hele går i speed. Høj speed. Ja. Det var hvis de egentlig godt, altså fugle næbe gør. De går orange, de går med røde i. God. Men jeg tænker på, hvad jeg skal lave. Jeg havde tænkt på ting, jeg vil anbefale jer. Fordi jeg har et par ting, jeg gerne vil anbefale jer. Så tænker jeg på det kan jeg lave i min næste video. Men der er bare så mange videoer, og jeg er lige begyndt. Jeg har overhovedet ikke alle ting. Jeg har sådan et make-up start-sæt. Jeg har ikke noget hud. Hvad skal jeg for det? Jeg var rigtig glad. Men hvis vi har hun her på lørdag, så er vi med sådan inde, fordi vi skal til en Viva-koncert med vores klubber. Ja. Så tænker jeg bare, om I måske ikke lige vil hjælpe mig lidt med at sige, hvad I synes, jeg måske vil lave en video. Måske det skal være noget, vi begynder. Måske sådan noget som ting, jeg ikke vil anbefale. Det laver jeg også en video. Så det høres jeg ikke skrive. Men det kan jeg jo skrive senere hen, når jeg er lidt bedre til her. Jeg får så ikke komme i første video. Det er det mindste. Jamen, I må meget gerne like min video. Jeg hedder Laura Marie, hedder jeg. L-A-U-R-A, mellemrum M-A-R-I. Og L er ikke stort, og det er imiterende. Det kan gøre bare nogle problemer. Men sådan er det ikke med mig. Så må jeg meget gerne like og skrive kommentarer, hvis I synes, der er noget, der skal blive bedre. Autofokus, det kan godt sige på forhånd. Det er ikke så godt, fordi jeg har en iPhone 3. Så det er ikke så godt. Jeg ved ikke, om der er autofokus på nu. Det tror jeg, jeg har. Jeg har heller ikke noget andet. Gør det på. Det kommer måske senere. Men ja, jeg vil bare sige hej. Jeg spørger, om I vil hjælpe mig lidt. Kom så. Jeg spørger, om I vil hjælpe mig lidt med hvad jeg skal lave. Det skal være på nu. Jeg er faktisk ved at fare vildt lidt her. Der er for mange grene. Det er ikke sjovt. Uden skov. Nej, skov og skov uden en park. Stor park. Ej, jeg tror, vi vender om. Jeg kan ikke komme igennem. Jeg kan ikke komme igennem. Stakkels mig. Nej, vi vender om. Jeg kan ikke komme igennem. Nå, men ja, jeg vil bare spørge, om jeg gerne vil hjælpe mig. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på, hvis I ville. Ja. Hej. Ha' det godt.